Viktor Jensen, velkommen til Rosenborg. Tusind tak. Hvordan er det at være her? Det er super fedt. Jeg er glad for, at det endelig kunne lade sig gøre. Jeg er glad for at sidde i trøjen, og jeg glæder mig helt vildt til at komme i gang. Hvorfor ble det Rosenborg på dig nu? Jamen altså, jeg synes, det var en perfekt mulighed for mig. Rosenborg er et dominerende hold. Et hold, der skal vinde ligaen. Og det vil jeg være med til at være en del af og prøve at gøre mit bedste for at kunne hjælpe holdet. Det er et hold, der gerne vil spille fodbold og gerne vil have bolden. Så derfor så føler jeg, det passer rigtig godt til mig. Du kender Carlo Holse lidt fra før af. Havde det noget at sige for valget dit? Nej, selvfølgelig så er det altid hyggeligt, når man kender en i truppen allerede. Så jeg kender selvfølgelig Carlo fra FCK og fra landsholdet, så jeg har kun hørt gode ting fra ham om klubben og om stedet. Så det gjorde selvfølgelig, at man var ekstra tryg ved at tage det her valg. Så det er super fedt. Det vi vet fra før av, det supporterne vet fra før av, er at du er en offensiv spiller. Kan du si litt om hvilken type spiller du er? Ja, som sagt, så er jeg en offensiv spiller. Jeg kan spille flere positioner, både på midten og også lidt længere frem end det. Jeg sparker godt med begge ben, og vil selvfølgelig gerne altid op og hjælpe med at lave mål og score mål og lave assist. Så det er helt klart nogle af de ting, jeg gerne vil hjælpe holdet med at bidrage med, og udover det, så er jeg en hårdt arbejdende spiller. Jeg arbejder for holdet, og jeg glæder mig bare til at kunne komme ind på banen og vise det frem. Du er en FCK-gutt, drog videre til Ajax som 17-åring for mange penger, blev også på en liste over Europas største talenter ifølge The Guardian som ung. Hvordan har det været at have en sådan stempel på sig og en forventning på sig? Ja, det var selvfølgelig lidt af en overvældning. Der, da man kun var 17 år, der skete jo en masse ting der, både med klubskifte og artikler og det ene og det andet. Men som person, så er jeg meget stille og roligere nede på jorden, så det tog jeg ikke så tungt. Jeg blev bare ved med at arbejde hårdt og prøve at udvikle mig. Så nu er jeg klar til det næste skridt, og det er Rosenborg, og det bliver helt kanon. Hvad har du lært af de årene du har været i Ajax, som er kendt for angrebsvillig og god fodbold, både på A-lag og på Young Ajax? Ja, men altså, jeg har lært helt vildt meget. Især mentalt, der har jeg haft nogle svære perioder i Ajax også, hvor det ikke altid gik godt. Og der har man selvfølgelig fået en masse hår på brystet, og sin unge alder skulle stå på egne ben. Så der synes jeg allerede, at jeg er blevet meget moden som person. Og fodboldmæssigt har jeg også lært en masse hurtigt spil og tænke og handle hurtigt med bolden. Så det håber jeg, jeg kan tage med her. Og hvordan er det som offensiv spiller? Ajax spiller offensiv fodbold. Det er mange gode spillere i angrebet i Ajax. Hvordan har det været at blive inspireret af de som spiller her i dag i angrebet, som herjer i Champions League, og de som har gået ud fra Ajax de sidste årene? Ja, men det er selvfølgelig en kæmpe ære at være del af sådan en klub. For der er, som du selv siger, mange dygtige spillere, der har været igennem, og som stadig spiller der nu. Så er der selvfølgelig et kæmpe pres på en, og det kræver meget af en at være i eneste dag, at man præsterer. Så det er et hårdt, men super sundt miljø at udvikle sig i. Men selvfølgelig nu skal jeg ud og have lidt mere spilletid. Det er den måde, jeg kan udvikle mig på nu, så det er også derfor, at jeg søgte efter nye steder at spille. Men du siger selv, at du har været i klubber som FCK og Ajax, to klubber, som er dominerende klubber i sitt land, og som spiller hurtig angrebsvillig fodbold. Du kan jo sammenligne det med Rosenborg, som ønsker at være en dominant klub i Norge, og den største klubben i Norge. Hvordan tænker du på det presse, som er at være i Rosenborg, som vi bør vinde hver eneste kamp og gå for mesterskapet? Nå, det synes jeg passer godt til mig. Også i forhold til de klubber, som jeg har spillet i, så har det altid været motivationen at vinde hver eneste kamp og også vinde ligaen. Så det er bare, synes jeg bare mega fedt, at der er sådan et pres på. Og det håber jeg, at vi som hold kan bevise over for fansene og for klubben, at vi kan. Så nu glæder jeg mig til at se gutterne på banen, og så er jeg sikker på, at det skal nok blive en super god sæson. Og så har Rosmo øvet på en 3-4-3-formation i vinter. Hvor passer du ind i et sådant system? Jamen, det er ikke noget, jeg har spillet meget, men jeg plejer at være ret god til at omstille mig til forskellige formationer, positioner, så det tror jeg ikke bliver noget problem. Selvfølgelig så kræver det lidt tilvænning i starten, tænker jeg, men det er jo meget normalt. Men udover det, så kan jeg godt lide normalt, når der er frihed til at kunne bevæge sig frit fra positionerne, så jeg tror, det skal blive rigtig fint
og omstille sig til den. Ja, hvilken type position tror du tar I et sånt lag? Det en kantrolle, en tierrolle? Ja, ja, som du selv siger, så tror jeg det bliver enten den der kant ind I banen eller midtbanespilleragtig. Det jeg skal lige snakke med trænerne endnu og se hvordan det går på banen, men som sagt så jeg en offensiv spiller, så ja. Du har sagt lidt om det, men sig lidt igen. Hvad dine ambitioner for denne sæsonen, 2022? Jamen selvfølgelig, først og fremmest, så det jo selvfølgelig med holdet og hjælpe holdet, og at vi som hold kan præstere godt og forhåbentlig vinde ligaen. Det det, vi tror, vi alle går efter, og det, vi sigter efter. Personligt glæder jeg mig til at komme ud og spille en masse kampe forhåbentlig, og kunne vise mig selv frem, men jeg glæder mig bare til at kunne hjælpe holdet og indgå i holdet og ligesom være en del af en klub nu her, som skal nok skal blive rigtig godt. Så ja, jeg glæder mig til det hele. Vi ved, at i første gang så skal du være på lån ud sæsonen. Bliver det kun den ene sæsonen I Rosenborg, tror du? Det er svært at sige. Lige nu så er fokus bare på lige nu og her og tage det en dag ad gangen og ligesom komme ind på holdet og vise mig frem forhåbentlig, så må vi jo se, hvad der sker til næste år. Men lige nu så er planen bare, at jeg skal være her for en sæson, og så tilbage til Ajax, og så må vi se. Og den klubben her da, har stolte danske traditioner. Mange gode danske spillere har vært her. Vi har blant annet Mike Jensen, som var kapten her over flere år, og Niklas Bentner, som var en stor profil, og du har Carlo Holse, som ble årets spiller I fjor. Hvordan skal du følge opp de gode danske traditioner her? Jamen, jeg vil gøre mit bedste. Selvfølgelig er det fedt, når der har været danskere før her og har gjort det godt. Det betyder, at det et godt miljø at slå igennem i. Så jeg glæder mig til at forhåbentlig kunne vise mig selv frem. Først og fremmest på holdets vejen vil jeg gerne hjælpe holdet på vej. Men selvfølgelig håber jeg også, at jeg selv kan komme ud og vise mig lidt frem og vise nogle af de kvaliteter, jeg har. Så det må vi se. Victor Jensen, velkommen til Rosenborg. Tusind tak. Tak. Gikk det bra, Jørgen? Var det ok? Ja, jeg synes det var bra. Det var kjempefint.